Øj, med det samme vang. Har god længde også. Godt. Det er godt. Oh, det er skarpt. Slet ikke på samme måde en ulempe som tidligere. Og har stadigvæk fordele af nemmere at kunne spille forhånd. Måde at gøre i den første kamp. Jamen, så er der mulighed. Skidt. Hold da. Han spiller den dybt mod hjørnerne tre gange, men så skal han altså også ind med forhånd. Den er fin, og så skal han altså søge forhånd. Han kan ikke bare blive stående, og så kommer der en lang tid til at komme rundt og spille forhånd. Det er godt. Kan videreføre angrebet. Nu har vi sætning til 4-5. Det er altså vigtigt, at Usang Yunan holder fokus her. Her, der laver fart, og hvis han skal spille ud over foran, jamen, så skal det være med tryk på, for ellers så spiller han lige ind i løvens gab. Godt spillet det. Oj. Spil nu foran. Ja, Ivan, i øjeblikket. Ja. Spiller han. Øj. Lang. Øj. Øj, det er godt. Kig på langt. Ja.
lidt taktisk spil, det der. God tur. Men den her brænder han ikke ind. Det er altså det er noget af mening. Og han vinder altså 8 point i træk, Rosang Jun. Og sikrer sejren i 5. sæt. Roskilde Bordtennis besejrer Charleroi med 3-2 i efterårets sidste kamp i Champions League. Og får den perfekte afslutning på efteråret. Ja, det var det. Altså, overhånd. Jamen, så er det perfekt time-out. Altså, så er det jo taktik på, som det skal være. Altså, det og perfekt udført. Rigtig, rigtig stærkt, og han får vendt den her kamp. Jeg tror virkelig, det var et pres, der blev lettet på hans skulder. De slutter som to i